30. Om lidt spansk krigsfilm. Handlingen foregår i grænseområdet mellem Kosovo og Serbien i vinteren 2000. Se filmen Krigere om lidt, ja, på DRK. Nu udfordrer DRK dig på viden om kunst. Og jeg er i gang, og hvis og hvis min røv var spids. Der er en mand, der er glad for at være mand. Jeg tisser er ærlig. Man kender jo det fra sig selv. Man har været ude på jagt, og så kommer man her, og så hænger man svane på en flage, og så går man ind og tager en kop varmt på sættet. Men jeg vidste præcis, hvad det var før. Jamen, det var jo helt færdigt. Den kommer til at klart vise noget i den her. Gæt med, når Adrian Hughes og hans hold af knivskarpe eksperter quizzer om kunst. I morgen kl. 21 på DRK. Hvad sker der op i hovedet på en forfatter? Hver uge en forfatter. Jeg kan jo få dig nogle steder hen, som nærmest vil være umuligt at gøre på film. Hver uge et emne. Det handler måske til syvende og sidst om familie. Det er i og for sig meget banalt. Hver uge en ekspert. Altså, jeg tror, at bogen stadigvæk eksisterer. Det er dejligt at høre. Tag med bag og bøgerne hver uge. Urkraft i morgen 21.45 på DRK. Playing here in Copenhagen actually tonight with your wives. Let's play. Er du til musik, hvor det handler om at være til stede i nuet? Ja, i overtonerne, vi skal mødes, og i tonerne. Er du til musik med masser af improvisation, varme følelser og skæve toner? Alt kan ligesom fange det der tvantehumør, det der, når det bliver en anelse sort. Er du til musik på et højt plan? Så glæd dig til DRK Jazz hver torsdag lige efter filmen på DRK.